Yes, god aften. Der er lige 6 videoer der. Med det der bolig. Jeg vil lige se temavis. Så kan vi lige uploade den her. Vi kan også lige uploade den anden først. Jeg er gået i gang med at spise det chips her. Chips nu som aftenfang. Jeg skal lige uploade det der boligvideo. Så må vi lave en del 2, jeg kommer til at fylde den op et par gange. Min lille, jeg har dem til 8 kroner. Thank you.